I renæssancen udviklede man centralperspektivet, men i begyndelsen af 1900-tallet, så begyndte i første omgang Picasso og Braque at sætte spørgsmålstegn ved det. For de ville nemlig gerne vise virkelighedens tre dimensioner på lærredets to dimensioner. Og samtidig så var de inspireret af Cézanne, som mente, at et hvert motiv kunne forenkles til geometriske former. Og det førte til udviklingen af en ny kunstretning, kubismen. På det her tidspunkt så skete udviklingen hurtigere end nogensinde før. Byerne voksede, maskiner blev opfundet, farten blev sat op. Og en gruppe kunstnere, de var lige så begejstrede for den her udvikling, som Apples fans er, når der kommer en ny iPhone på markedet. De malede billeder af deres begejstring. Billeder af byerne, broerne, maskinerne, billeder af bevægelse. Og det blev til en ny kunstretning, futurismen. Jeg er fru Billedkunst, og jeg er gået i gang med at skrive en kort kunsthistorie beregnet til brug i folkeskolen. Og derfor har jeg lige udgivet det her hæfte om kubisme og futurisme. Og i det her hæfte, der får du simpelthen alt, hvad du skal bruge. Der er to læsesider, som du kan printe til dine store elever. Og så er der en sketchnote, fordi vi husker jo alle sammen bedre med billeder. De ark kan du printe ud, og eleverne kan sætte det ind i deres logbog. Her kan du se, hvordan jeg har gjort det. Vi har læsesiderne her med sketchnoten foran. På den måde kan de huske det, du har gennemgået. Jeg har også lavet en masse billedeksempler, som du kan bruge i din gennemgang. Og for at gøre det så nemt for dig som muligt, så har jeg prøvet at lave dem i PowerPoint og Google Slides, så du kan bruge, hvad du vil. Og så har jeg puttet lidt ekstra lærenoter til dig herinde i, til din gennemgang. For at det ikke kun skal være teori allesammen, så har jeg også lavet nogle elevopgaver. Den første opgave går ud på at samle nogle billeder fra perioden i en collage. Og her har jeg lavet et arbejdsark, som du kan printe direkte og give dine elever, hvor der står, hvor de kan finde billederne, og hvordan de kan sætte dem op på en smuk måde. Opgave nummer to handler om kubistiske portrætter. Der er vejledning til, hvordan eleverne kan tage et fotografi og omsætte det til et kubistisk portræt, som de kan male med farver efter deres eget valg. Den tredje opgave, den er jeg ret vild med. Det handler om, hvordan eleverne kan efterligne den her futuristiske effekt, den her bevægelse i et fotoværk. De kan bruge deres egne mobiltelefoner og en gratis app, som både fås til Android og iPhones, hvor man kan sådan samle nogle billeder, så man får den her bevægelseseffekt. Det er ret fedt. Og bare rolig. Der er simpelthen trin for trin vejledning her, som du kan bruge direkte og printe og give dine elever. Eller du kan sende den til den online, hvis det er det, du er i gang med. Alt sammen får du til den sædvanlige billige pris, og du kan printe det, og du kan printe ud i enten A4 eller A5, hvad du nu bedst kan lide, og bruge det direkte. Du kan finde det enten på min blog, www.frubilledkunst.dk, eller du kan finde det inde hos Bubble Minds, www.bubbleminds.dk, og så bare søg på kort kunsthistorie, så finder du det. Og lige om lidt kan du være i gang. God fornøjelse.